Mit navn er Michael Thomsen. Jeg har været ansat her på EUC Nordvest i 32 år. Vi træner jo mange unge mennesker i at skal blive gode smede. Og så har vi et kursuscenter, der hedder Svejsecenter, hvor vi eksaminerer og laver certifikater for mange af virksomhedens svejsere. Jeg hedder Svend Erik Jensen. Har i mange år været med til at uddanne smede og har også arbejdet en del med robotsvejsning og robotprogrammering. Som fremtiden tegner, så vil der blive behov for 7.000 ekstra svejser her i Danmark. Det her værktøj er jo simpelthen perfekt til at komme ind og kigge på, hvad vil det sige at svejse 2 stykker jern sammen. Af hensyn til ressourceforbruget, så vil der kunne lægge mange besparelser i at anvende en robot med en svejsesimulator i den grundlæggende træning og indlæring i robotprogrammering. Det ligner meget det virkelige, når vi ser på de maskiner her. Både lyd og også de forskellige processer.